jeg tager video. Det kan jeg også sende til jer. Se, der er en sikkert. Oj, det er så meget. Ej, den er blevet helt. Den der, der kommer halsen ud her. Den er nærmest blevet slået ihjel af den. Ja. Der ligger en hyæne krasset halvdød derovre. Gør den det? Nå. No. Ja. Hyænen har ikke vejst, så den der bliver angrebet. Så er den ligger og bevæger sig halvdød. Jeg kan bare se den hyæne. Ja, det var det. Nå, den er ordentligt. Den er. Ja, den er. Den har det rigtig dårligt. Ej, den halte noget, den tog og mangler. Nej. Det er fandme voldt. Hvorfor fanden den kunne bare lade være at gå ind til løven? Nej, hvor er det voldsomt det her. Nej, den ligger og lider den her. Nej, den ligger og skriger. Nej, den bliver slået ihjel. Nej, det gør den ikke. Nej, det synes jeg ikke er sjovt. Det synes jeg simpelthen er for voldsomt at se. Sådan er det jo også med de der byttedyr. Men de opsøger jo selv de der hyæne. De er jo ikke engang et byttedyr her. De opsøger jo selv til det. Nej, men de er stjålet hans. Han er stjålet tilbage til ham. Nej. Jeg tror, det er det. Er den død? Den løven går hen til den igen, og så gør det færdigt. Det skal ikke. Ja, ikke.
Formål er med at gå efter løven. Så det er som om de nærmest jagtede løven, som om, men de er jo ikke i nærheden af at kunne nedlægge den. Nej. Altså, så bliver det helt stille. Fuldstændig. Med et. Det var da de opdagede den, at den var død. Ja. Ligesom den viser dem. Skal vi bare se her. Så nu er der ikke nogen pointe med den her. Har du taget et billede af det der, hvor den står der? Har du taget et billede med din iPad? Nej, jeg har slet ikke op til det. Det skal ikke. Er der andre, der vil kigge i kikkert? Nej. Det er også nok for mig. Kigger den over i, når du vil finde. Anne, gider du vel ikke kigge den der ned i det der trappe? Ja,